Mange oplever, at lyset på arbejdspladsen ikke er i orden. Men med en enkel opringning til Verdo, kan du med tre enkle skridt gøre noget ved det og give hele firmaet en moderne LED-lysløsning. Første skridt er at mødes. Her ser vi sammen på din virksomheds lys, behov og forbrug. For lidt lys et sted skaber både træthed og øger chancen for fejl. Ligesom forkert lys lige frem kan betyde ulykker. Og LED-lys gør samtidig dit energiforbrug mere effektivt og grønnere. Når vi har det fulde overblik, kommer vi igen. Denne gang er det Verdos lysteknikker, der kommer. Nu laver vores lysekspert den minutiøse gennemgang ved at måle op, registrere lysniveauer og vurdere placeringer. Og dette gør han på alle de steder og afdelinger, du ønsker, i hele Danmark. Når du så har sagt ja til tilbuddet, der inkluderer alt, også energiberegninger og tilskud, kan vi tage det sidste skridt. Her installerer vores teknikere din moderne LED-løsning i løbet af kort tid. Investeringen i dit nye lys kan du med Verdo oven i købet betale via din elregning over et par år. Jo bedre lys, jo bedre forretning. Med LED-lys fra Verdo kan dine medarbejdere få en bedre arbejdsdag med færre fejl, og hele virksomheden nyde godt af en mere effektiv og grønnere lysøkonomi. Kontakt Verdo og få energi til fremtiden.